For 5-6 år siden, der var jeg med Lene Grøn her i Tyrkiet. Vi var nede i det område, som vi også skal besøge på rejsen, og deromkring i Efesos, der stod vi og sang den her sang, og det gjorde et stort indtryk på mig. Så derfor vil jeg gerne dele den med jer, for den skal vi også synge på turen. Men Lene, du vil lige fortælle lidt om den også? Ja, jamen det er en fredssang, og jeg lærte den at kende i Assisi på en rejse. Og det er en sang, man gentager, og bliver til en meditativ proces ved gentagelsen. Og det vil sige, at vi tager den 3 gange, men det vil være helt okay at fortsætte selv. Ja, så kan man så mærke, hvad der sker inde i en, når man har sunget den sådan rimelig mange gange. Ja, det gjorde i hvert fald indtryk. Gerne et stykke af gangen. Ja, godt. Ja. Fred i himlen, fred på jorden, fred med det forgangne, fred med det jeg modtager, fred med det jeg giver, fred med mig selv, fred i al evighed. Fred i himlen, fred på jorden, fred med det forgangne, fred med det jeg modtager, fred med det jeg giver, fred med mig selv, fred i al evighed. Fred i himlen, fred på jorden, fred med det forgangne, fred med det jeg modtager, fred med det jeg giver, fred med mig selv, fred i al evighed.